og også et område, som måske historisk set i Svendborg har været forbundet med noget, hvor man tænkte, ah, hvad nu det for noget? Men den her folkefestival, den skulle meget gerne vise en anden side af Jægermarken. Hvad skal du lave på lørdag? Vil du med til fest? Der er folkefest i boligområdet Jægermarken, og det skal det handle om her til morgen. Jeg har fået besøg i studiet af Teresa Henrikke Askamp, der er projektchef i den boligsociale helhedsplan, og Signe Pejstrup, du er beboerkonsulent samme sted. Godmorgen og velkommen til jer begge to. Godmorgen. Godmorgen. Normalt, når vi taler om fester, så er det jo sådan i etablerede venues, Højbøge, stadion eller sådan noget. Den her gang, der er det i Jægermarken, og de fleste på Sydfyn ved måske, hvor det er. Eller kan ikke lige fortælle, hvad er Jægermarken egentlig for et sted? Jo, men Jægermarken er jo et område med en masse forskellige beboere. Et område fyldt med diversitet, seniorer, unge, gamle. Og også et område, som måske historisk set i Svendborg har været forbundet med noget, hvor man tænkte, ah, hvad nu det for noget? Men den her folkefestival, den skulle meget gerne vise en anden side af Jægermarken. Jeg har venner i Jægermarken, og min datter går i sådan noget lejestue derovre, så kommer det forholdsvis ofte, og man kan jo se, der er et leben, der er rigtig meget liv og energi og kultur, hvis man betragter det som alt det imellem. Og det er det, I gerne viser frem? Ja, lige præcis. Vi vil gerne vise, at bo sådan et sted i det almene, det har en kæmpe... Jeg har et kæmpe liv, og der er rigtig mange forskellige store og små organiseringer, der gør, at man kan føle sig til rette. Der er masser af naboskab, så det vil vi gerne vise og fejre, og vi vil gerne indkalde til, at der kan være endnu mere af det på forskellige måder. Det organiserede, det uorganiserede, ja. Og der er faktisk hver femte af os danskere, der bor i almennyttigt boligbyggeri. Faktisk er der 1 million, der har lige præcis den boligform, og nogle af dem er altså her på Sydfyn. Det er på lørdag, der er stor folkefest. Vi vender tilbage til programmet, der sker en masse, men det er jo 1 af 5 store fester. Kan du ikke fortælle lidt mere om konceptet? Fordi det er jo noget, I har lavet samarbejde med en masse andre. Jo, altså i december, lige før vi gik på juleferie, så... Sidste dag inden juleferien, ja. Der får vi en mail fra BL, som er Boligforeningernes brancheorganisation, der spørger, om vi kunne tænke os at stable en festival på benene, og den skal for øvrigt ligge i maj. Og derfra går det rimelig stærkt med at hive fat i Signe, og vi hiver fat i vores beboere og spørger, var det her noget, der kunne være interessant? Og på 4 måneder, så har vi stablet en festival på benene, der handler om det lokale engagement, om de fællesskaber, som vi egentlig ser i det almene, som er helt særegne for de her almene boligområder. Og konceptet, jamen, det er jo fællesskaber på tværs, mikrofællesskaber, alt det, der sker imellem blokkene, som vi måske ikke lyser så meget på egentlig til hverdag. Og det er en fest, der både byder på et kendt liveband, som vi spiller meget her på Diablo. Det vender vi tilbage til senere, og så en masse andre ting. Det skal vi tælle mere om et øjeblik. Endnu en, som jeg tror, I gerne vil have været besøg i Jægermarken. Jeg er ikke sikker på, at der lige er helt økonomi til Ed Sheeran. I hvert fald det her første år. Her er hans nye Eyes Closed. Du er inviteret med til folkefest. Det er på lørdag. Det er i boligområdet Jægermarken. Det kræver ikke billet, og alt er gratis. Og når jeg siger alt, så ja, det er klart, hvis man går over i madboden og køber en pølse, så skal man selvfølgelig betale for den. Men alt underholdning, hele arrangementet er som sådan gratis. Og det hele starter jo på den festligste måde, man kan på Sydfyn. Nemlig med Peder Mosgarden. Lige præcis. Ja. Hvornår er det, de starter? De starter allerede 10:30. Ja. De kommer til at gå en runde igennem blokken op fra Frilandsvej, Tostemarken, Jægermarken, i det område der, for at skabe noget opmærksomhed og liv i hele området, så man husker at komme ud af døren fra starten af og få det hele med. Så de er nærmest rundt med sådan et festtog og samle folk op? Det er præcis. Det er det, der er tanken. Og går direkte over i andre former for musik. Og, ja. Når de så kommer ind, Peder Mosgarden, på pladsen, så er det Svendborgs borgmester Bo Hansen, der holder den officielle velkomsttale og åbner festen. Ja, sammen med Bo og jeg og tidligere socialchef Finn Bøje, vi står på scenen og byder velkommen til den her fællesskabernes festdag. Og så går Simone Abdalla jo på umiddelbart efter. Og det må jeg alle kende, det er en artist, jeg ikke kendte til, men med en helt særlig historie. Hun er palæstinensisk dansk, og hun er percussionist. Og det helt særlige er, at den tromme, hun spiller på, vil hun ikke kunne spille på derhjemme, fordi der må kvinder ikke spille på det instrument. Nej, det er helt særligt. Og fordi hun jo selv har været udsat for, kan man sige, det her stigma, så er hun... sindssygt god til at få folk med. Altså det er, hun laver en fest, også selvom man ikke er vant til den her type musik. Jeg tror, hun kan spille hele boligområdet op. Noget af det, der er ultrapopulært, og som folk betaler rigtig mange penge for, det kan man komme og opleve hos jer ganske gratis.
Det er Nationalmuseet, der kommer forbi med et vaskeægte escape room. Og der er noget helt særligt ved det, ikke? Jo, det er bygget op omkring en historie omkring fælleshuse generelt set, så man kommer ind, og det handler om en brand. Man skal løse et mysterium omkring brand i et fælleshus, og derudover så er der remedier og historiefortællinger omkring et lokalt fælleshus til udgangspunkt i Skorbyhus, der ligger ude i Skovparken, som bliver omdrejningspunkt for en udstilling også. Og derudover en workshop, hvor man så både også kan... Altså, som det gennemgående på hele programmet, det er, at man selv kan få lov til at ytre sig. Hvad betyder fællesskaber for en selv, og hvordan kan man gøre det endnu mere? Og det er det der med at engagere sig hele vejen rundt, der betyder noget. Og der er mange flere aktiviteter, vi er slet ikke færdige. Jeg skal lige sige, det er jo et meget bredt program, og det er fordi, at sådan er det jo i et boligkompleks. Der bor jo unge og gamle, og høje og lave, og tykke og tynde, og folk, der mener det ene og det andet. Og derfor skal det være et meget bredt program, og det vidner blandt andet musikken om jo. Og der synes jeg, man har landet det helt rigtige sted, sådan en kompromis mellem ung og gammel og forskellige kulturer. Det er nemlig Danser med Piger, der kommer og spiller live til Folkefesten i Jægermarken på lørdag. Og de har jo en del hits på programmet. Vi skal lytte til deres selvbetitlede nummer, Danser med Piger. Den er 16 minutter over 9. Og hvornår er det, de går på? Går på klokken 6. Så det er dem, der ligesom slukker og lukker inden i færdig klokken 7. Noget af det, som jeg tror rigtig mange glæder sig til, det er jo også det der med at komme i hinanden ved og prøve nogle nye ting. Og en af de ting, der bliver mulighed for at prøve, det er jo basketball. Ja, vi har en aftale med basketklubben, Rabbits, der kommer med deres træner, der sammen med nogle af de lokale unge, der bor i blokken ude mod parken derude, kommer til at stå for en åben workshop, hvor man kan komme og prøve at spille. Det er selvfølgelig, fordi det er super sjovt og god underholdning, men det er selvfølgelig også noget at gøre med, at vi gerne vil invitere alle beboerne og alle i området til at være en del af det aktive foreningsliv, som er et vigtigt element i det, vi ellers arbejder med hele året rundt. Og jeg tænker, det er vel en del af budskabet, at selvom man ikke bor i Jægermarken, så er man velkommen til at komme forbi og spille basket. Ja, så det er både noget med at invitere byen ind i boligområdet, så de oplever, hvor fantastisk det er, og også at hjælpe beboerne til at være en del af det samfund og det foreningsliv, der er rundt omkring i hele byen. Fællesskab og virkelig at hjælpe hinanden, det er noget, der foregår rigtig meget mange steder på Sydfyn. Blandt andet utrolig meget i bokseklubben Rollo, og de har også sagt ja til at være en del af arrangementet. Ja, de er virkelig glade for at komme ud og opleve noget og komme ud og vise, hvad de kan. De har både boksning for forældre og boksning for de helt små, så de vil rigtig gerne vise den der mangfoldighed, de kan. Og det er der Parkinsons boksning, det er virkelig spændende. Så det må vi se, om de lykkes, og hvem de kommer og viser frem der, men det bliver i hvert fald rigtig sjovt at kunne vise mangfoldigheden også i sådan en sport, som ellers jo også, man har nogle forestillinger om, hvordan det er, men de kan meget mere end det. Og det er altså nu på lørdag, at Jægermarken holder folkefest. Du er inviteret. Det hele starter kl. 11, ja faktisk halv 11, hvis du også vil gå sammen med Peter Mosgarten. Og så er der gang i den frem til kl. 19, blandt andet jo altså med bandet Danser med Piger. Og jeg skal sige, at på deres selvfølgelig, hvis man køber en vand eller en kop kaffe eller et eller andet, så er pølse eller sådan noget. Det koster selvfølgelig noget. Men ellers så alle aktiviteterne, escape room osv., det er helt gratis. Man skal ikke engang have en billet. Det er på lørdag. Og så har I en stor opgave, det er lige at snakke med værguderne. Ja, det gør. Og det gør vi intensivt, både i forhold til regn og sol. Ja. Ellers er der jo telte over det hele, og kaffen er gratis. Kaffen er gratis. Så det skal nok gå alt varme. Skønt. Det er et problem. Det er lørdag fra kl. 11, folkefest i Jægermarken. God fornøjelse. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.